Velkommen til Klisterbox. Sådan sætter du stickers på postkassen. Du skal først bruge en fugtig klud med lidt håndsæbe på og gøre din postkasse helt ren. Og så skal du tørre efter med en tør klud eller et stykke køkkenrulle. Så vær sikker på, at det hele er tørt og rent, ellers kan stickersen ikke hænge ved. Så tager du dine stickers, lige vender bagsiden opad, og tager dit skrabekort og skraber på bagsiden. Så hænger stickersen nemlig fast i overførselsfolien, som du skal have fat i nu, og fjerne papiret bagpå. Og det skal du gøre forsigtigt, så alle bogstaver og små dele hænger fast i overførselsfolien. Den klister der på bagsiden, og det hele sidder på. Og så skal det på postkassen, og så skal det helst sættes lige på, så jeg bukker lige folien lidt og finder midten og sætter det forsigtigt på. Så trykker du lige fast med hånden først, og derefter tager du kortet og skraber på det hele. Alle figurer og bogstaver, hvad din stickers nu består af. Og du skraber og skraber bare, så jeg er sikker på, at det hele hænger fast på postkassen. Skrab i alle retninger. Så skal overførselsfolien af igen. Og det foregår ved, at man lige tager fat i det op i hjørnet. Du skal ikke hive sådan udad, men nedad helt ind til postkassen. Og så skal det gøres forsigtigt, fordi ellers så kan de små dele godt finde på at hoppe af. Skulle det ske, at der sidder en lille øje eller en lille prik eller et bogstav fast, sætter du bare lige folien på, overførselsfolien på igen, og så lige trykker det bogstaverne fast med fingeren, og så prøver du lige igen. Og fordi at stickersen de består af små dele, så skal det altså gøres lidt forsigtigt. Og så sidder stickersen fast på postkassen.